og velkommen til, hvordan man får en baggrund til CSS. Det er vigtigt, at du får vindret, så kan du ikke åbne filen, så du ser vindret på Google. Vi venter lidt. Sådan. 2 sekunder. Gå lidt op. Ser du nummer 2. Den der. Venter vi lidt. Og så tager du Dennis. Og så 32 bit. Men jeg har det allerede, så jeg gider ikke lige til at downloade det. Ja. Så søger du FPS banana. Så tager du nummer 1. Tager du den der hedder gaze, eller hvordan man udtaler den. Og så venter vi lidt. Vi kører lige dernede. Det her Counter-Strike Source, ja. Så finder du det billede, du godt kan lide. Jeg tager bare et. Okay? Tager bare lige den der eraser ind der. Der. Så venter vi lidt. Så kan du op til den der hedder download. Lav den der. Tryk download. Og så er der 3 stykker, eller nogle gange 2 eller 1. Så tager du bare en af dem. Trykker du gem. Så tager du bare et sted hen. Der hvor du vil gemme det. Ja. Så har vi programmet der. Ja. Tager du den. Trykker du. Ja. Så lige venter vi. Trykker du højre klik på Counter-Strike Source egenskaber. Og så tager du den. Om filplacering. Så tager du Steam Apps. Og så dit account name. Og så Counter-Strike Source. Og så C-Strike. Og så materialer. Den der. Og så laver du bare en map, der hedder console herinde. Og så tager du bare din baggrund herind. Eller det der noget, filen der. Og så var det det. Så skal jeg lige vise, hvordan det er på Counter-Strike Source. Sådan her ser det ud på Counter-Strike Source. Men jeg havde en i forvejen. Men hvis du skal have en ny, så sletter